Vi står her i den sydvestlige del af graveområdet af et Bøtterup, udlagt i Region Hovedstadens råstofplan. Til venstre for mig har Dagerød Grusgrav gang i en aktiv råstofindvinding, som de har haft gang i på arealet siden ca. 2000, og vi forventer, at de har afsluttet den inden for 4-5 år. Til højre for mig har Tulstrup Sten & Krus afsluttet indvindingen på et 11 hektar stort areal, som de startede i 2005, og havde den sidste aktive indvinding i 2016, og i år har Region Hovedstaden endelig kunne godkende efterbehandlingen efter en længere dialog med virksomheden. For at regionen de kan godkende en afsluttet råstofgrav, der er forskellige hensyn, vi går ud og vurderer. Og det er blandt andet sådan noget som sikkerhed for folk, der færdes i området. Det er landskab, og det kan også være sådan noget som naturhensyn. Her i Plejl, der har der blandt andet været det forhold, at vi havde nogle meget, meget stejle skrænter. Og det er blandt andet både den skrænt herover, som vi kan se bagved. Det er det skel, vi står i her, og så er det om bag ved mig her. Og de skrænter, de var så stejle, at vi vurderede, at det var ikke sikkert for folk at færdes i området, fordi der kunne være risiko for jordskred, og desuden kunne det være rigtig svært for dem at redde sig op af søen, hvis de faldt i. Årsagen til, at der herude i Plejl er gået et stykke tid fra, at råstofindvindingen blev afsluttet til, at regionen har godkendt arealet, er, at vi har haft nogle meget våde vintre herude, sådan at det simpelthen ikke er sikkert at køre med store maskiner på de her skrænter, som jo i forvejen var noget stejle. Derudover så har der været den her dialog mellem regionen og mellem TSG og Dagerød, hvor vi simpelthen har skulle få på plads, hvordan vi får fjernet det skel på en god og ordentlig måde. Så derfor har det taget lidt tid. Desuden så naturen, den arbejder i området, så regionen har været herude af flere omgange for simpelthen at se, hvordan det ser ud. Fordi at når der lige er gået et halvt år, så har naturen ofte arbejdet. Der har været meget vand, så derfor har der været nogle skred, og der har været nogle ting, hvor at vi simpelthen har skulle ud og se, hvordan tingene etablerer sig, og om det har ligesom stabiliseret sig på en god og ordentlig måde. Så det er simpelthen årsagen til, at det har taget lidt længere tid. Når regionen har godkendt en efterbehandling i en råstofgrav, så frigiver vi den garanti, som en indvinder stiller, når de får en tilladelse. Garantien det er en økonomisk sikkerhed, som regionen skal bruge, hvis nu at for eksempel virksomheden går konkurs og ikke kan sørge for, at der bliver efterbehandlet i arealet. Så når en grusgrav er afsluttet som her i Plejl, så udbetaler regionen den økonomiske sikkerhed, som indvinder har stillet i forbindelse med tilladelsen gives. Så det, der har været arbejdet med herude, det har været at finde en god løsning på at få udfladet de her skrænter, hvilket vi blandt andet gjorde ved at få bortgravet skellet her og få lagt den overjord ud på skrænten bag ved os herovre, samtidig med at skrænten her omme bagved, der blev etableret en masse plateauer, sådan så man ikke bare kunne vælte ned af skrænten. Vi har fået etableret nogle banketter, nogle lavvandszoner og noget sivbevoksning, sådan så folk bedre kan redde sig op, hvis der var nogen, der skulle falde i. Så selvom efterbehandlingsfasen har løbet over nogle år, og der historisk set er gravet lidt rigeligt herude, så vurderer vi i regionen, at vi 2 år før tilladelsens udløb faktisk er lykkedes med, i samarbejde med TSG og Dagerød Grusgrav, at lande et rigtig flot naturområde, som helt sikkert vil have stor naturværdi for dyr og planter i området, men potentielt også kan have god rekreativ værdi for beboerne i nærområdet, afhænger selvfølgelig også rigtig meget om den fremtidige grundejers intentioner og gode vilje.